dejlig forestilling, så jeg vil til nu, at du forestiller dig, at jeg putter sådan en snor omkring din tommeltot herovre, med en ballon, med en stor ballon med helium i, og du ved, at helium det er noget, der er lettere end luft, så det er som om, at han allerede nu begynder at hive din tommeltot, din venstre hånd lidt op, og så ligger jeg en bog herovre på din højre hånd herovre, en meget, meget tung bog, Bibelen eller noget, der er tungere end det, og jeg kan lægge en til ovenpå, så det bliver ekstra tungt. Bare forestil dig, at den her heliumballon, den trækker den her finger op, og pludselig kan kæmpe imod på at bare stille og roligt og mærke, at den højre hånd, den bliver tungere og tungere, og den venstre, den bliver lettere og lettere og går længere og længere op. Jo lettere den bliver, desto lettere bliver det at få den op. Og prøv så en gang at åbne dine øjne. Det går ikke op. Jeg sagde jo ikke, at du skulle holde den, jo. Godt. Hold dine hænder sådan og fokuser herude på din tommeltot. Kun fokusere på tommeltot. Og forestil dig, jo mere du fokuserer på de her hænder, jo mere du mærker, at dine hænder de er sat sammen, desto mere limet, klistret sammen bliver det der, som om at det bliver svejset, limet sammen. Prøv at forestille dig det herude i hænderne. Du ved med at fokusere på tommeltotten, du ved med at forestille dig, at jo mere du kigger på de her hænder, jo mere limet og svejset sammen bliver dem, så det bliver sværere og sværere at få dem fra hinanden, hvis du skulle prøve det lige om lidt. Prøv at forestille dig, at de er svejset, limet, tømret, sømret sammen. Og prøv en gang at se, om du kan skille dem ad. Det kan du nu. Du bliver helt forskrækket. Ej, hvor sygt. Prøv at forestille dig, at der er en stor magnet herinde i hånden, og der er en stor magnet heroppe i panden, og de her to magneter, de tiltrækker hinanden. Jo mere du tænker over, jo mere tiltrækker det, så begynder at tænde. Du behøver sikkert at stille ud, bare at den stille og roligt på en begynder at komme tættere og tættere ind mod din pande. Og forestil dig, at armen bliver nærmest tiltrukket af panden og kommer ind. Bare forestil dig, at du kommer tættere og tættere og tættere ind på din pande. To, og bare ved med at stige på den her hånd. Jeg ser, at hånden kommer nærmere og nærmere. Det er helt okay. Og det begynder at blive en lille smule tung i dine øjne. Jo mere du stiger på det her punkt, jo mere tung bliver det. 3 på bare lade hånden komme tættere og tættere. Det er helt fint. Sådan der, ja, det er godt. 4 og 5. Så dybere, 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 længere, længere. Det er rigtig godt. Du klarer det godt. Bare tættere, så er du går dybere, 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 længere. Jo flere skyer, at du flyver igennem, desto stærkere og mere tryg bliver du for alt, hvad der er omkring dig. 3. Bare begynd turen helt tilbage. Tag en dyb indånding og mærk, at du får luft ud i hele kroppen. 4. Bare flyve igennem den sidste sky. 5. Og kom helt tilbage og åbne dine øjne og vær helt frisk og klar til resten af dagen. Velkommen tilbage. Mange tak. Sig, jeg har det godt. Jeg har det godt. Ja. Hvordan var det? Det har du vildt. Ja. Ja. Det er det altid. Det er det altid, ja. Og du tænker på mørket nu, hvad så? Jeg ved ikke, jeg ser de der lyserøde skyer, ja. Du ser de lyserøde skyer? Ja. Du svæver på lyserøde skyer? Ja. Godt.